Det gamle hus. En gang når alle sammen glæder sig. Byen hedder Brødby. I den by bor ca. 5 millioner mennesker. Den by har mange gamle og nye huse. Det hyggeligste hus er nummer 5. Der bor ikke nogen mennesker. Hele tiden foran huset er der mange børn, der leger. En dag siger Louise, hvem er så modig at gå ind i huset? Jeg giver 1 million kroner, siger hun. Nia og Henrik vil ikke gå ind, men Nana og Sertuk vil gerne. Og de to vil gerne, fordi de synes, at det er sjovt. De går ind i huset, og der ligger en gammel seng og mange gamle ting. De går ind i huset, og der ligger en gammel seng og mange gamle ting. Det er ikke hyggeligt derinde, men det tror jeg ikke bange. Så kigger de lidt, og bagefter finder de et andet værelse. Det er meget anderledes, og det er nyt. Alle tingene fra det værelse er nye. De har fundet også et brev. Der står, alle tingene er jeres. Med kærlighed, mor og far. Efter de har læst brevet, finder de et andet brev. Der er 1 million kroner i brevet. Bagefter går Nana og Sertuk ud igen.